Nu skal vi til landet Myanmar, der ligger her i den sydlige del af Asien. Her der har militæret overtaget magten og styrer nu landet. Vejspærringer og militære vagtposter overalt. Det er hverdagen i Myanmar, efter at militæret for nogle dage siden gennemførte et kup. En af dem, der oplevede det, er danskeren John Nielsen. Jeg nåede op lige at få cirka en time på internettet, inden det blev lukket ned. Han er Danmarks ambassadør i Myanmar og bor derfor i landet. Lige pludselig så forsvandt tv-signalerne også, og så var jeg godt klar over, at det var alvorligt. Et militærkup er, når militæret anholder de politikere, der bestemmer i landet, og i stedet selv overtager magten. I Myanmar skete det meget tidligt mandag morgen. Ingen kom til skade under kuppet, men militæret havde slukket for både tv-signalet og internettet, så folk ikke kunne følge med i, hvad der skete, eller snakke med hinanden om det. I stedet for landets præsident er det nu militærets chef, Minaun Lang, der bestemmer. Og det er langt fra første gang, at militæret sidder på magten i Myanmar. Det fortæller DR's korrespondent Philip Kokar, som flere gange har været i landet. Jamen faktisk så er Myanmar i rigtig, rigtig mange år blevet styret af militæret. Fra 1962 og helt frem til 2011 var det militæret, der bestemte i landet. Og de gjorde alt for at stoppe dem, der kæmpede for, at der skulle være demokrati, ligesom vi har det her i Danmark, hvor vi alle sammen er med til at vælge, hvem der skal bestemme. De sørgede for eksempel for, at hende her, Aung San Suu Kyi, sat fængsel i det her hus i 15 år, fordi hun kæmpede for demokrati. Men i 2011 gik militæret så alligevel med til, at man kunne begynde at indføre demokrati og afholde valg. Og de løsladte i samme omgang Aung San Suu Kyi til stor jubel for hendes tilhængere. Hun meldte sig straks ind i partiet NLD, og i 2015 fik de flest stemmer ved valget. Men militæret var stadig ikke helt klar til at give hende al magten i landet. Forklarer Philip Kokar. Militæret havde stadigvæk ret meget magt, også selvom man havde en folkevalgt regering, så skulle de altså deles om magten med militæret. Og det har de så gjort de seneste 6 år. Men Aung San Suu Kyi og militæret har været meget uenige om, hvad der skal ske i landet. Og nu har militæret altså fået nok og anholdt hende og mange fra hendes parti. Nu ophæver militæret i realiteten demokratiet i Myanmar og gør simpelthen, at det er dem, der har magten igen. Militæret siger, at de har en god grund til at anholde Aung San Suu Kyi og hendes partikollegaer. Nemlig, at de snød ved det seneste valg, som de vandt stort. Men ifølge Philip Kokar, så virker det bare som en dårlig undskyldning, for der er nemlig intet, der tyder på, at der har været snyd indblandet. Det er altså lidt nogle banditter, der gør lige præcis, hvad de vil, det vi ser lige i Myanmar de her dage. Ledere fra hele verden har på sociale medier skældt militæret i Myanmar ud for det, de har gjort, og vores udenrigsminister er enig med dem i, at alle de anholdte skal løslades hurtigst muligt. Vi fordømmer militærkuppet, og vi står sammen med andre lande i EU og USA for at finde en vej tilbage til, til demokratiet. Efter militærkuppet har Aung San Suu Kyi opfordret folk til at gå på gaden og demonstrere. Og hvis man spørger Philip Kokar, ja, så tror han heller ikke bare, at folk de vil acceptere det, som militæret har gjort. Man har haft en smag af frihed i Myanmar, og derfor tvivler jeg også på, at folk vil acceptere, at, nu, at man vender tilbage til diktatur i landet. Vi skal nok følge med i situationen i Myanmar og fortælle jer, hvis der sker noget nyt. En iskold dukkert! Ej, jeg fik våde fødder! Det er der altså flere, der er blevet vild med. Og vi har set, at der også er flere af jer, der godt kan lide at vinterbade. Jeg elsker det også selv og gør det rigtig tit. Men en, der aldrig før har prøvet at vinterbade, det er Jonas. Og det skal han ud og prøve nu med to hardcore vinterbadere. Ej, det gider jeg ikke det her. Det gider jeg ikke. Jeg kan ikke det her. Hej Andreas. Hej Victor. Hej. Hvor tit er det i vinterbade? Vi gør det gang om måneden måske. Okay, så det er barnemad for jer to det her? Ja. I ved, hvad det går ud på? Ja. Og hvad er det for en følelse, det giver, når I hopper i sådan noget ishamrende koldt vand? Det giver lidt adrenalin, når man er på vej ud og skal til at hoppe i. Det er faktisk rigtig dejligt, når man har været i, og man har fået det overstået. Så er man frisk hele dagen, resten af dagen. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittigt det her, men der er flere af jer, som gør ligesom Victor og Andreas. Vi har nemlig fået videoer fra børn fra hele landet, som også vinterbader. Faktisk er 56.000 personer lige nu medlem af Vinterbaderforeningen, og tallet stiger hvert år.
Og så har mange vinterbaderklubber lange ventelister, så det giver altså god mening, at flere af jer også er blevet vilde med det. Vinterbader, fordi jeg er rigtig, rigtig frisk på kroppen, men også fordi man har en god energi bagefter. Det kolde vand giver sådan et lille kick i kroppen. Man får det der gys i kroppen, på grund af det er så kaldt. Men så når man kommer op og får varme, så synes jeg, at man bliver helt glad af det. Og vinterbadning gør virkelig noget ved kroppen, siger Susanne Søberg, der er forsker og har skrevet en bog om vinterbadning. Vi kommer ud og er social med vores familie og venner. Så er der også nogle ting, der gør, at når man hopper i det kolde vand, så sætter det gang i kroppen, og man får ryddet lidt op i en sukker og overskydende sådan fedt i blodbanen. Og det er i hvert fald rigtig godt og rigtig sundt. Det kolde vand kan nemlig gøre os glade og meget friske og klar i hovedet. Men vinterbadning er jo ikke for alle, og det er også helt okay. Hvis man ikke har lyst til at vinterbade, så kunne man prøve en lidt mildere udgave. For eksempel lave en challenge med sine søskende og hoppe ind under den kolde bruser i for eksempel 5 sekunder og prøve at udfordre hinanden lidt på det. Okay, nu kan jeg vist heller ikke trække den længere. Tilbage til drengene. Ej, nej, nej, Andreas. Ej, jeg gør det, mand. Hvor er det vildt. Nej, hvor er det vildt. Kæft, hvor er det vildt, Andreas. Ej, hvor er det sejt. Kom så, Victor. Ej, hvor er det sejt, det der. Er det okay, hvis jeg går ned ad den? 4. Er det for 0? Er det for 0? Er det for 0? 3, 2, 1, nu! Nej, det var for 0! Ah! Ah! Nej, hvor er det koldt! Var det bare det? Ja, det var det. Ja, men jeg kan godt mærke det der, I havde ret i, at man bliver helt frisk i hovedet. Jeg er fuldstændig klar i skallen. Victor og Andreas, tusind tak, fordi I viste mig, hvordan man vinterbad. Det er fuldstændig vanvittigt koldt. Nu skal jeg have noget tøj på, og det skal I også. Ja. Ej. Sådan, Jonas. Godt klaret. Har du prøvet vinterbad? Eller kunne du godt tænke dig at prøve det? Prøv at skrive det ned i en kommentar.